Mit navn er Harry Hansen. Jeg kommer ud fra Forholdvej i Hansager. Det er derfor, jeg står sammen med Forpigen her i Grænsted. Men jeg vil gerne invitere jer til regionskonference i 2014. Denne gang, der bliver det i det midtjyske, nemlig Grænsted. Stort set lige midt i Jylland. Det er Hansager, Billund, Give og de 2 Grænsted Weissmannsklubber, der byder jer velkommen. Konferencen afholdes her i Magion. Magion, det er Billund Kommunes nye kultur- og idrætscenter. Den indeholder et moderne bibliotek og borgerservice, og så kan den bespise over 1200 gæster. Konferencen afholdes i et område med mange overnatningsmuligheder i forskellige prisklasser. Inden for en radius af 10-20 km er der 10 hoteller. LaLandia feriecenter med ca. 900 feriehuse, et stort moderne vandrehjem, Legoland Village, 5 campingpladser. Desuden etableres der en campingplads på et græsareal lige bag ved Magion med el, vand og toiletter. Gudstjenesten lørdag eftermiddag holdes i 2 kirker. Grænsted Kirke, der oprindeligt var en lille romansk kirke, der er om- og tilbygget i 1923. På egnen kaldes kirken for Hedens Domkirke. Billund Kirke er en del af Billund Centeret, der blev skænket Billund By til Ole Kirks Fond i 1973. Kjeld Kirk Lego har visioner om at omdanne Billund til børnenes hovedstad på verdensplan. Formålet er blandt andet at bidrage til udvikling af Billund til en by i børnehøjde. Som Kjeld Kirk siger, vi har begge ben plantet solidt på jorden, men har samtidig højt flyvende idéer. I er nu blevet præsenteret for de herligheder, som venter jer. Alt det vil vi gerne dele med jer. Så derfor hjertelig velkommen til Regionskonference 2014 i Grænsted.